Vidste du, at Komplet sælger mere end 40.000 specialbyggede PC'er årligt, og dermed er Nordens største producent af skræddersyede PC'er? Lige siden 1996 har computerinteresserede skandinaver sværget til Komplet PC, og vores kunder bliver stadig flere. Med 3 års garanti og stor valgfrihed ved konfigurering, er det få producenter, der kan matche en Komplet PC. Vores tætte samarbejde med leverandørerne gør, at du altid kan bestille det nyeste hos os først. Din bestilling er nu i systemet, og robotterne er i fuld gang med at plukke dine varer. Vi har i Komplet vores egen produktionsafdeling med dedikerede ansatte, som brænder for at bygge gode PC'er. Der er én tekniker om din maskine, så det bliver aldrig samlebåndsarbejde. Med blandt andet antistatisk gulv og sko er omstændighederne klar til professionel PC-bygning uden fare for skade på komponenterne. Vores teknikere sørger for, at din PC får de allernyeste programmer og driver, så maskinen er 100% klar til brug, når du modtager den. Efter test pakkes din færdige PC i en stødsikker æske. PC'en er nu klar til at blive fragtet sammen med resten af din ordre. Komplet har fri fragt og mange muligheder for levering. Hvis du foretrækker at hente varen i vores pick-up point, er du meget velkommen til det. Alle vores maskiner er klar til brug, lige så snart du har hentet den og sat den til. Du vælger enkelt sprog, og så er du i gang. Du vil modtage opstartsinfo i din mailbox. Denne side ligger også tilgængelig til højre på hver produktside. Har du spørgsmål, kontakt gerne vores kundeservice på chat, telefon eller e-mail. Er du glad og tilfreds med dit køb, kan du let dele det med vennerne på Facebook. Vi opfordrer dig også til at lægge en produktanmeldelse ind, så andre kunder har lettere ved at vælge. Vi håber, at du bliver lige så stolt af din Komplet PC, som vi er, og ønsker dig velkommen som en del af Komplet-klanen. Hvis du ikke allerede gør det, kan du følge os på Facebook, så er du altid sikret de seneste nyheder fra Komplet.